så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det sådan, vi skal lære triple side flip. Jeg har så lang tid ønsket mig at kunne lave det her trick her. Så nu vil jeg gå hen og træne mig op sammen med Jesper, for Jesper kan heller ikke det. Nu er vi så sådan ved det her step her, hvor det handler om, at han skal vide, hvor han ligger i luften. Så når han ved, når han ligger i en 2, måske kan komme rundt i en 2,5, så er han måske klar til at gå op og lave en triple. Lige nu, der vil jeg vise jer, hvordan man laver en 2. En double side. Og hopper, og så kører vi. Det du skal nu, det er, at du skal have en følelse af, hvor ligger du. Og jeg kan jo mærke det. Jeg kan mærke, at jeg er rundt i 2 twist. Lad være med de strækte arme og ben, eller hvad du har gang i. Lige nu, der handler det om, at du skal ligge som i en ball. Nu er det så sådan, du skal hen og mærke, hvor ligger du i luften, når du er på en tram. Ja. Det vil sige, nu skal vi hen og lave et hop med side. Kør langsom. Bare kør en langsom side, dobbelt. Okay. Og find ud af, okay, jeg ligger der. Hvornår er det, jeg skal trække? Jesper, han skal finde ud af, hvor ligger han i luften. Jesper, du gør det første side step med dobbelt. Ja. Men jeg vil gerne se dig komme langsomt rundt. Okay. Yes. Kan du mærke, hvor du er luften nu? Ja. På en. Du kan mærke, din luften på en. Nu skal du vide, hvor du er i toeren. Du skal ikke stoppe på. Det prøver jeg ikke. Den er mega god. Nu viser jeg. Så det vil sige, nu har han måske fornemmelsen af, hvor den ligger. Jeg ved helt præcis, hvor den ligger, fordi at jeg virkelig... Det eneste trick, jeg egentlig har øvet mig det sidste stykke tid, det har været en sideflip og få den finpudset. Ja. Så nu går Jesper hen og laver det 2 gange mere. Og så går vi hen til et dop, et hop, dop. Han kører et hop dop nu. Ej, kom her, men start. Yeah! Fuck, det er sygt. En gang mere, og så skal vi til en endelig, så er det the judgment time. Oh fuck, man. Det var meget sidelæns, gør han ikke? Jeg føler virkelig, jeg ved, hvor jeg ligger i luften. Jeg føler lidt mere mindre, så det er faktisk bedre. Så jeg tror faktisk, at jeg laver en trivel nu, og lægger den på første hug. Meget bedre. Det kan jeg simpelthen ikke give trinke. Fordi jeg skal altså ikke over. Og så er det cinematic time. Jeg skal ikke komme ind på højden. Nu er vi færdige. Helt outstanding det her. Jeg har lært noget, som Jesper ikke kan lige nu. Jeg kan ikke lave det. Jeg har prøvet. Imponerende, når man tænker på, at du ikke er god til sight overhovedet. Så hopper vi alle sammen ind i det nye år. Er du klar? 1, 2, 3.